Mine damer og herrer, velkommen tilbage til Awful Miners! Ja! Jeg er højt på grund af mit jetpack. 3D, okay. Velkommen tilbage. Der er sket, der er faktisk sket en del siden sidste afsnit. Sofie, jeg kunne kaste, men det ligner altså bare sådan nogle mudderklumper, du kaster efter. Ja, det er også. Givet dem rammet. Jeg har fået bygget rigtig meget på vores kære højhus, så højhuset er næsten færdigt, det mangler noget glas. Og hvis jeg nu bare klipper til nogle optagelser, jeg har lavet, så Sofie, du skal bare sige, nej, hvor er det pænt. Sig det nu. Nej, hvor er det fedt. Ja, se, nej, også det jeg lavede, nej, nej. Altså, jeg er helt på det. Hvor er det fedt. Og jeg har fået lavet forskellige etager derinde med forskellige gulvting på, og jeg har fået bygget nogle forskellige små farme, hvor alle dyrene kan være og sådan noget. Så der er begyndt at ske nogle ting, og det er mest fordi, jeg tænker, at det er ret kedeligt, og vi skal sidde som publikum og sidde og kigge på os, der bare går rundt og graver og miner ting og bygger ting. Så tænker jeg, så er det federe, at vi bare laver alt det her, så er det ud af vejen, og så kan vi begynde at gå på eventyr og lave fede ting. Ja. Så Sofie, vi skal have lavet et gulv på den øverste etage, som skal være vores soveværelse. Hvad skal gulvet være lavet i? Redstone. Hvor er det sjovt, du siger det helt tilfældigt, fordi vi har slet ikke aftalt noget, fordi der ligger tilfældigvis nogle redstone blocks i denne kiste. Og der ligger sjovt nok lige 4 stacks, som vist nok er nok til at lave hele gulvet. Yeah. Jeg kan lige tage dem ud her. Du kan også redstone lamps. Det kan vi lige finde ud af. Men det der med oplysning, det tror jeg, vi leger med bag. Okay. Men hvis du nu tager den her tirsel. Jeg skal op og lege med magi! I know, men du skal bare vælge, hvordan det skal se ud, så skal jeg nok sørge for at lægge det. Så du får bare lige, nu enkelte redstone blocks. Så skal du bare på jord igen. Jamen synes, gå videre, ikke? Ja, det ved jeg ikke, hvad det er. Nå, men så tag din tirsel i hånden og højreklik på den, og så læg redstone blocks op, og så vælg en eller anden, du synes, det ser rigtig god ud. Vi skal have... Og du kan jo gøre det, at der er nogle af dem, som har connected textures. Så hvis du sætter dem, hvis du lige laver et par stykker af dem, og så prøver at sætte dem ned, så kan du se, hvordan de ser ud, når de sidder ved siden af hinanden. Så er der nogle af dem, der slutter sig sammen. Ligesom vores... Skal vi ikke have skulls? Hvad? Skulls? Jo. Det er rigtig hyggeligt i soveværelset. Værsgo. Okay, du lavede den alle 5. Sorry. Jamen det er fint. Det kan den egentlig også. Det ser vildt ud. Og hvis du slutter ind ved siden af... Ja, ansigtet dækker. Det ser virkelig flippet ud. Er det, vi skal have? Ja, det er. Okay, så kaster man lige resten. Og tirslen. Ja. Og super. Jeg skal nok sørge for at lave resten. Okay, tager du det der? Okay. Jeg sørger for, ja. Så går jeg op og lader magi. Yeah! Det, du skal lave, Sofie, jeg har undersøgt det lidt for dig. Vi skal i gang med at lave... det ser fedt ud, det der. Nå, vi skal i gang med at lave det, der hedder... Mage armor, så du får noget virkelig god udrustning, som også hjælper dig med alt det her magiske halløj. Og for at kunne lave mage armor, skal du bruge forskellige former for essence. Og for at lave essence, skal du bygge en blok, som hedder en essence refiner. Og den var ikke så svær at bygge, tror jeg. Men du kan selv lige slå det op. Det du skal lave, det er battle mage armor. Og så hver stykke skal have en ny form for essence. Okay, vi starter med den her. Der skal vi have obsidian. Blank runes, earth essence og gold inlay. Det er præcis. Og gold inlay er super nemt at lave. Alt det der er ret nemt at lave. Den eneste ting, der er besværligt, det er det er de der essence ting, som kræver, at du bruger en essence refiner og smider de rigtige planter og rigtige ting i og sådan noget. Og der kan du så se, hvordan man laver dem. Jeg klikker på dem, ikke? Ja, okay. Du skal lige lege. Lave en ny lille blok til dit heksehus. Sofie er syg i dag og snøfter lidt. Ja. Hun er syg heks, men hun er en glad heks. Det er fordi, jeg sidder i sollys herovre. Ja. Yeah. Og hvordan er det, du har det med sollys? Jeg hælder sollys, jeg hælder det hele. Men jeg har min heksebryg her lige ved siden af mig. I døde lige kender det nok som rom og cola. Det fede ved det, snakker vi også lidt om. Der er en mod, der hedder Growthcraft, hvor vi også har fået samlet lidt ind i en af vores kister. Og med den mod, så kan man faktisk lave spiritus, så du kan lave... I
Man kan lave øl ved jer, man kan lave sake ud af ris, man kan lave vin ud af vindruer. Og jeg mener også, man kan lave, man kan lave rom ud af sugar canes eller sådan. Åh, okay, det havde jeg ikke lige tænkt over. De der, de kære strømkabler, vi har, de opfører sig ikke så pænt, når man har redstone ved siden af dem. Og en redstone blok tæller som et redstone signal, så vi kan faktisk ikke bygge noget. Ja, det er fint. Jeg kan bare bygge et eller andet. Noget rød uld eller et eller andet. Okay, jeg har lært noget nyt. Jeg har lært self. What that means, I don't know. Self hvad? Self, bare self. Nå, okay. Ind i defense. Og så skal du kombinere det med et eller andet, så hvis du bruger... Præcis, jeg går lige ind i min... Self-damage. Så... Nej! Det er rigtig godt, Sofie. Det tror jeg, det bliver en god spil. Den skal du næsten lave, hva'? Nope. Lad os lige se, hvad den siger. Self. Okay. One of the simplest forms of magic implications is applying the magic to yourself. The distance low and the target is willing. You only hope you don't accidentally light yourself on fire. Awesome. Det er et udbredt problem, som mange kender til. Præcis, mange hekser, vi sætter bare selv på ilden. Self-touch. Sofie er upassende i det her afsnit. Det er den her rubberkugle. Den her heksebrug, den er meget farlig. Men det er også det, jeg tænker på, sådan, når vi på et tidspunkt får gang i det der Ghost Growthcraft og får lavet noget spiritus inde i Minecraft, så skal vi altså have en aften, hvor vi drikker os fulde, samtidig med, at vi spiller, og vi sidder og drikker inde i Minecraft. Så er det sådan en meta-Sofie. Det bliver upassende. Du gør. Ja. Men det kommer også. Okay, physical... Self-physical damage. Self-gravity. Nå, så skal vi også lige... Vi har den næst højeste etage. Sofie, hvis jeg nu fortæller dig, at jeg har lavet en etage specielt designet til... Jeg ved faktisk ikke, hvad der skal være her. Der er en eller anden ukendt etage, så har vi en etage til armor og våben. Så har vi en etage, som skal være sådan gammeldags bibliotek-agtigt. Så har vi en etage her, som er til alt, der hedder computer og alt muligt halløj. Der kommer jeg til at lege meget heroppe. Og så har vi en etage med noget obsidian-lignende ting, som man måske kan lave et eller andet halvmystisk, magisk et eller andet her. Det ved jeg ikke. Og så har vi en tom etage uden gulv. Hvad skal der være på den? Hvilken stil skal der være på den sidste etage? Altså hvad den skal bruges til, eller hvad gulvet skal være? Faktisk begge dele. Jeg skal lægge et gulv, men jeg synes, det er sjovt, at gulvet ligesom matcher det, det bliver brugt til. Okay. Det skal være... skal vi have en enderport, så skal vi derom. Det er et godt spørgsmål. Spørgsmålet er, om det også bare, hvis vi bare skulle have enderportet på første sal, fordi... Ja, okay. Det passer... Jamen, det er bare stilmæssigt, passer det egentlig okay til enderportet, det her. Ja, okay. Men ellers, hvad den skal bruges til? Den skal bruges til... Fortæl mig det, Sofie. Jeg må vide det. En have. Indenfor? Nej, det gider vi ikke. blandt jeg har meget have udenfor. Kan du ikke lave en sø, så kan vi stå og fisk? Nej, jeg ved det ikke. Hvad vil jeg gerne lege med på tidspunkt? Det ved jeg ikke. Jeg kunne sagtens lave noget magisk, men nu har du ligesom dit eget heksehus. Vi kan også prøve, skal jeg prøve at lave et eller andet magisk? Du skal have en etage til mig derovre også. Okay, så jeg laver en magisk etage. Ja! Yeah. Godt. Så kan jeg bare, hvis jeg nu bare går ind og skriver chisel, så kan jeg lige prøve at... kigge igennem, hvad der findes af mange forskellige sjove ting, så simpelthen ikke finde noget, der er lidt magisk. Hvad synes du er magisk? Skal det være noget, der lyser, eller... Jeg kan lige kigge op i... Glowstone. Helt gulv af glowstone. Problemet er bare, alle vinduerne er lavet glowstone. Pisse os. Lava. Hvad siger du til lava? Jamen, det er ret nemt at lave, man kan lave lava, creeper-hoveder, og du kan også bare have noget, som ligner flyvende. Det kan man godt. Jeg ved, hvad du skal have. Sig en farve, du synes, der er pæn. Kom med en farve. Lilla. Du kan godt lide lilla. Okay, det er en overraskelse til, når du er færdig, så kan jeg se, hvad du laver. Ja. Okay. Purple er... Ja, det her. Godt. Det, jeg kan gøre, er... Nu er det helt vildt hemmeligt. Sofie kan ikke høre, hvad jeg laver lige nu. Overhovedet ikke. Sofie, du kan køre valg. Jeg har fået lavet sådan noget dye essence, som man har fået ud af nogle planter. Og bum, så kan vi lave en hel masse lille farve. Arbejder
hvad Benjamin står og laver lige nu. Det er den her regn, jeg kan slet ikke høre, hvad du siger, Benjamin. Vi skal have en hel masse wool, og jeg er lidt tvivl om, vi skal have noget, der svarer til 3,5 stacks wool. Det bliver nok det svære del. Hvordan i verden får jeg fat? Hvordan kan man lave wool? Men jeg tror faktisk, jeg ved, hvordan man gør. Det, du tager det på formen. Vi kan lave det med cotton, og jeg har tilfældigvis... Det er faktisk, det er ikke engang planlagt det her. Jeg har tilfældigvis... Det er faktisk ikke så meget igen. Men jeg har noget cotton herinde, så må vi se, hvor meget vi får ud af det. Er det book og quill, man skal bruge til spells? Det kan jeg ikke huske, eller er det bare en book? Jeg tror faktisk bare, det er en book. Jeg kigger lige. Vi tester af. Okay. Det er fordi, vi får så meget ud af det igen nu. Writing with book. Det tørner, Sofie. Jeg er bange. Okay, der var 22. Det var det start. Book. Når det hedder writable book, så er det vel med book og quill, ikke også? Jo, det ved jeg ikke engang, fordi det kan godt være, at de har ændret navnet på de almindelige bøger, så de er også bare... Kan jeg vide, om jeg har noget... Det må være book og quill. Vi laver en book. Ellers så ved jeg, det sted, vi var henne sidste gang, Sofie, der fik jeg jo... Der, hvor jeg var henne og redde dig. Ja, der skal jeg også hen. Hvad? Der tager jeg hen nu. Jeg vil ud og udforske i den her afsnit, Sofie. Jamen, jeg vil hen til min Ewoks igen. Nå, men det er ikke hans Ewoks. Okay, det var der, vi... Det var et andet sted. Ja, der, hvor jeg døde. Ja. Jamen, det, der var noget, jeg går i landsby. Det er min Ewoks. Jamen, det er ikke i... Det var ikke i landsby. Nå, ja, men det var mere det der andet, vi fandt, at man var forbi landsby. Du skal også høre det selv, så du må godt gå derover og lytte til dem. Det er meget sjovt. Jeg flyver. Og så i mellemtiden, det her bliver en lang tur. Så kan jeg lige forklare lidt. Min sidste afsnit, der byggede jeg meget, meget hurtigt, fordi jeg skulle hen og redde Sofie. Så jeg nåede engang rigtig at fortælle om, hvad det er, jeg har lavet. Jeg har lavet en jetpack, som jeg så siden da har opgraderet, så nu er det en armored jetpack. Det betyder, at der er også lidt beskyttelse på mig. Og så har jeg lavet free runners. En jetpack, det ser lidt af selv, det gør, at jeg kan flyve. Og det, lige nu så gør det altså kun, at jeg flyver opad og nedad. Men det, der gør, jeg ligesom flyder frem lige nu, det er min kære lille glider, min hangglider, som jeg har bygget. Freerunners er super smarte, fordi det gør faktisk mere eller mindre, at det er umuligt for dig at dø af fall damage. Så hvis jeg, bare for sjov skyld, bum, giver slip nu, så kommer jeg ud til skade. Det eneste, der sker, det er, at mine freerunners mister en lille smule strøm herinde. Der står, der er 20.000 af eller sådan. Men det er meget, meget lidt, man bruger strøm, hver gang man falder, så der er ingen problemer i det. Så super fedt. Så, og så derudover så har jeg fået bygget Obsidian Leggings og Obsidian Helmet. Og snakkede jeg lidt om sidste afsnit, hvor besværligt det var at lave Obsidian Ingots. Så havde jeg langt om længe bygget en hel masse af de her ingots, som jeg så har brugt til at lave... Er det et træ, det der? Okay. Wow! Ja, stort træ. Ret stort træ. Helt klart stort træ. Faktisk meget stort træ. Undskyld! Undskyld!